Innovation og problemløsning handler om at lave et produkt, der kan hjælpe mennesker eller dyr med at løse et problem, der kan være farligt, besværligt, kedeligt eller måske irriterende. Okay. Når man skal være innovativ, er det vigtigt at spørge sig selv, om det produkt, man kommer op med, er relevant, og om det rent faktisk kan hjælpe andre. Det er også vigtigt at sikre sig, at ideen, man finder på, er original, for hvis ikke er det, er man ikke særlig innovativ. Det kan være en god idé at afprøve jeres produkt, inden I skal ind foran dommerne. Vælg en eller flere målgrupper, som I vil fokusere på. Afprøv jeres produkt på målgruppen, og sørg for at få feedback, så I kan lave jeres produkt endnu bedre. Det er også en god idé at have en prototype eller en klade med ind foran dommerne, så de kan se jeres tanker bag jeres produkt.